Jeg har aldrig forestillet mig, at jeg skulle få nogle af mine bedste venner på uddannelsen. Men her er det. Det er ikke lige det sociale, man tænker på, når man hører med uddannelse inden for byggeriet. Men vi skal ud og bygge noget, skabe noget sammen, også med folk, vi ikke kender foran. Måske er det derfor, det er et ærligt og afslappet miljø, hvor du bare kan være dig selv. Vi er jo altid håndværker til fælles. For mig handler det om at være sammen med et godt team. Jeg er inden for mit hold, taler også om at tage ud og rejse, og så bare tage værktøjerne om og arbejde os frem. Godt håndværk kan bruges i hele verden.